Vi har et spørgsmål fra Jakob 123Q3, der spørger: hvad er forskellen på en PlayStation 3 og en PlayStation 3 Slim? Ja, det ligger jo lidt i navnet, at Slim er mindre end en normal PlayStation 3, de gamle Fat, som man så altid giver navnet til dem, når de er færdige. Jeg har sådan en Fat stående lige der. En af de der første, det er en af de der, der hedder 40 GB harddisk i, og en af de andre havde en død laser, som jeg fikset. Den er der en video med på mit channel et sted. Men forskellen er generelt bare, at de har nogle nyere processer. Altså de har processer, der er blevet lavet med mindre produktionsstørrelse. Det vil sige, at deres processers interne struktur er blevet formindsket. Det er altid en god ting. Det betyder mindre strømforbrug og mindre varme. Og de bruger som regel meget mindre strøm end de her modeller her. De har vist også nogle andre forskelle. Jeg kan ikke lige huske, om der er flere forskelle med Slim og den ikke slim model. Jeg tror mere, at der er de store forskelle andet end et andet design, og den selvfølgelig er meget mindre, og ikke fylder den så meget, som den gamle model gjorde, og at den har bedre køling og mindre strømforbrug osv. Og det er jo alt sammen god grund til, at man skulle købe den frem for den der. Men hvis du har en gammel PlayStation 3, så medmindre du bruger den 24-7, så er der ikke nogen grund til at opgradere selvfølgelig til en slim. Har du svaret på det spørgsmål? Link i kommentaren på den med flere spørgsmål. Subscribe på YouTube eller læg et video svar.